pasta til kartofler, pasta, suppe, pølser og noget klam nu. Og mas. Det var noget mere knap. Brune kartofler, Anders. Og så har vi noget suppe, burrangé. Og kartoflerne er endelig kommet i. Og brun sovs, det er ikke vores. Og så har vi nogle boller. Det er også. Det er mere. Og så har vi nu en rygende vask. Og brød, ægsalat. Og vi har stadigvæk den der bounty. 4 bounty, og vi smagte den ene, den smagte dejligt. Hvad?